Når du er med fiskeeventyr, så bor vi her. Det er et stykke op ad Chilliwack River. Vi bor i dette hus, hvor der kan være plads til 6 mennesker. Der er både eneværelser og dobbeltværelser. Og en rigtig dejlig terrasse. Og så ligger vi altså kun 20 meter fra floden. Udsigten fra terrassen er som en. Den er. Og det stykke her, det har vi helt for os selv. Et fantastisk dejligt stykke. Den brusende lyd, du hører i baggrunden, den er, har vi konstant. Det er også den, vi falder i søvn til, og det er den, vi vågner op til. Når vi har spist morgenmad, ja, så er det på med tøjet, ned til floden og ud at fiske. Her bor vi, når vi er på laksetur i Chilliwack. Det her, det er terrassen. Der er en hængekøje i den ene ende, som man vil slappe af. Og så har vi simpelthen rigtig godt fællesbord. Overdækket selvfølgelig, og et stort fiskebord op i enden. Og plads til fiskestænger. Og som I kan se, er der kroge til alt vores fiskegear på søjlerne. Det er her, vi meget sidder om aftenen og om dagen. Og nyder udsigten ude på floden, og vi sidder og gør vores fiskeudstyr klart. Selve huset, indgang her, kommer ind i huset, så er der stuen her på højre hånd, og der er en kamin, som giver rigtig god varme. Det er også ret godt til at tørre tøj med. Lige frem for os her, der er en bar lige her i starten af køkkenet. Der er sådan et stort samtalekøkken her. Velfungerende køkken med alt det udstyr, der ligesom hører sig til. For siden er det en spisestue, hvor vi sidder og spiser om morgenen, hvis det er for koldt til at sidde ude på terrassen. Den anden del af huset, jamen den består af et vaske- og tørrerum. Her hænger vi vores våde tøj, hvis det er regnet, men vi vasker også vores tøj herover, og vi tørrer tomler det, hvis det er nødvendigt. Så er der et toilet her, som deles af to af værelserne. Der er toilet og bad. Et dobbeltværelse, et enkeltværelse eller et dobbeltværelse. Et dobbeltværelse med to single senge i. Et stort dobbeltværelse med en stor king bed size seng. Og med en bad, brusenisje og badekar. Det er hovedhuset. Så er der et annex, som vi går over til lige nu. Annexet ligger lige ved siden af. På en annexet her, der står vores rygeovn, så vi kan ryge de fisk, vi fanger. Det er en varm røger, selvfølgelig. Der er et stort værksted her med billardbord og en masse værktøj. Så er der faktisk en sovesofa derovre, så der er plads til en ekstra opredning. Der er toilet herinde. Siden af. Bad, det er over i hovedhuset. Så er der et dobbeltværelse herinde, som har sin helt egen udsigt ud til floden. Ligger næsten lige op ad floden 10 meter derfra. Så er der et ekstra værelse inde bag den her dør, hvor der er plads til en ekstra opredning.